announcer, at the accent dancer, Ulbrichsen is removed some spill. De er kendte, men ikke for at lave stand-up. I denne her uge kan du se Ardef, Huso, Søren Malling og Jessica Sky, som hver har fået 5 dage til at forberede et helt stand-up show. Så længe dyrene ikke angriber, så angriber jeg ikke dem. Hvis de ikke griner, så kan jeg jo altid vise min patter. Ready for access, ignition. Nu bliver det det her. Ved du, hvad forskellen på en neon cykel her? Jeg er sgu lidt nervøs. Se, hvordan det går fra mandag til torsdag 21.50 på Zulu.